Midt imellem Fensmark og Næstved, tæt på alle hverdagens fornødenheder, har vi fået et fint lille hus til salg. Vi har 100 kvadratmeter boligareal, der rummer en god stue, et køkken og 2 værelser på første sal. Og derudover så har vi 120 kvadratmeter garage. Der er blandt andet også bad, så når man har beskidte fingre, så kan man få det af, inden man render ind i huset. Lad os gå ind og tage et kig. Vil du med på en fremvisning og se mulighederne på Fensmarksvej 121, så giv os et kald på 27 21 01 58. Vi ses!